Hej. Det her er en lille nyhedsvideo, som lige vil fortælle lidt om, hvad der foregår her i butikken, og hvad for nogle nye fede ting, vi har fået ind. Det første, jeg vil vise jer, er dem her. Vi har fået et par af de fedeste Stetson-hatte, og dem har jeg alle dage været rigtig, rigtig stor fan af. Jeg har selvfølgelig også min elskede og godt brugte Stetson-hat på her. Vi har fået den i den her model, som er den, jeg selv synes er den fedeste, i to farver. En flot sådan, den hedder sort, men den er sådan meget sådan mørkgrå, og så en super flot mørkbrun også. Lækker kvalitet, kommer i tre størrelser, medium, large og XL. Og til en god pris. Det her er en fantastisk fed og behagelig hat. Og jeg kan roligt sige, og med hånden på hjertet, at jeg tager aldrig nogensinde noget sted uden min. Så fede hatte. Det næste, jeg vil vise jer, er dem her. Det er Scientific Anglers Spaylight, og det er den første VF-line, jeg har stødt på, som er et Skagit-hoved monteret på en running. Så en fuld Skagit VF-line. Vi har faktisk solgt en del af dem her, her hen over efteråret, men de kommer helt ned til klasse 4, og helt op til, hvad det hedder, til tohåndsstængerne. Samtidig så er Scientific de eneste, mig bekendt i hvert fald, som laver et både som VF, men også som Skagit-skydehoved, i intermediate, og det er mega fedt. Så de her er virkelig, virkelig, virkelig fede, og har man alle mulige tips og sådan noget i forvejen, så vil de faktisk passe fint på det her også. Ellers kan man kombinere dem med på OPST og sådan nogle ting. Jeg har fået fisket lidt med den her VF selv til min femmer, og jeg må sige, at jeg er virkelig imponeret. Det her, det kaster fremragende og fantastisk. Altså, når man tager i betragtning af, at det er et Skagit hoved og sådan nogle ting der, ikke også? Så fede Skagit liner fra Scientific Anglers. Dem her kommer man til at høre meget mere om. Det er virkelig et fedt produkt. Derudover, så er i forbindelse med den her udvidelse, så har vi taget fuld sortiment af Karmasan-kroner hjem. De ligger også på shoppen. Karmasan er jo fantastisk og fremragende kvalitet som altid, og det kører bare. Så har jeg bestemt mig for at lave nogle julekalendere og nogle adventskalendere, og det betyder, at inde på shoppen, der kan man købe en julekalender, og det er sådan set det hedder. Det hedder bare en julekalender. Og så får man sådan en kuvert her med 24 pakker i, hvis det er julekalender, men hvis det er en adventskalender, så er der selvfølgelig kun 4 ting i. Jeg har en til geder, en til laks, en til kysten, og så har jeg en adventskalender, som er sådan nogle gode, almen gyldige, brugbare ting, som man måske ikke lige har. Og dem har jeg tre forskellige af i tre forskellige prissegmenter. En til omkring 400, en til omkring 600, en til en helt deluxe high-end, en til omkring 1600, mener der. Og ellers så er der jo så en julekalender, hvor man får en lille ting hver dag. Så nogle adventskalender eller nogle julekalender. Derudover så har vi proppet butikken fuld af en hel masse ny whiting og en hel masse nye forskellige ting. Blandt andet har vi taget whiting spadsadlerne ind, som er et billigt alternativ til nakkerne. Kvaliteten på det her og på de enkelte fjer er ikke så god som på nakkerne. Det er også derfor, at prisen er noget andet. De her er relativt store og fyldt med en hel masse fjer, men mængden af de fjer, der kan bruges til kropshackler, er ikke så stor. Men der er virkelig, virkelig mange muligheder i sådan en spag her. Og den koster betydeligt under halvdelen af, hvad en nakke gør. Så hvis man godt kunne tænke sig at prøve kræfter med lidt spage, men synes, at en nakke er lidt voldsom, så er de her spage-capes, spage-sadler, et godt bud. Det sidste, som er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til at vise jer, er dem her. EP's Ultra Brush, som er længere end de brushes, jeg har haft før. Dem her, de er en 12-14 cm lange, og er fuldstændig perfekte til at lave det afsluttende på for eksempel sådan noget som en high-low flue her. Det gør det virkelig, virkelig, virkelig nemt. Der er rigtig meget materiale i posen her. Der er seks børster i sådan en pose, og en børste kan nemt, ikke nemt, men kan bruges til to fluer. Jeg har kun en halv på den her og på den her. Så en rigtig fed måde at afslutte sin gedeflue på, kan også fint bruges til nogle store saltvandsfluer eller sådan nogle ting, men primært til de store fluer, fordi de er så lange, som de er. Det var sådan set lige ordene om nogle nyheder. Så kig forbi webshoppen og køb dig en julekalender eller en adventskalender. Ellers så knæk og bræk derude, og god fluebindingssæson. Det er nu, det sker.